Vi var jo en lille børnegruppe, der legede sammen, eller løb sammen. Det var en pige, jeg boede på stue med i Rathausgasse. Og vi havde vores gode ven Paul, som boede lige i rummet ved siden af med sin far. Annie og jeg, vi havde det jo så sådan, at vi vogtede på, om den anden var vågen. Og så galt det om at være den, der fik først tøj på nedenunder tæppet. Fordi så kunne vi nå først ind og hente Paul. Jeg fik jo en ven nede på det her Jugendheim, Walter, som var en slags altmulig mand. Han havde bygget en lille aflukker op på loftet af nogle gamle brædder, så han havde sådan en lille bitte rum. Der sad vi op om aftenen, når der var udgangsforbud, så sad jeg og et par piger, eller bare han og jeg og Hans, han boede sammen med, og snakkede om alt muligt. Det, jeg erindrer bedst, hænger sammen med, at vi mødte min allerbedste ven. En lille tjekkisk dreng, der hed Jirko. Og Jirko lærte mig, hvordan jeg skulle overleve. Han lærte mig, hvordan jeg skulle undgå alle de brede gader. Han viste mig alle bagvejene bag ved husene og over og under plankeværker. Og bag ved der, hvor jeg boede, var der et hul i plankerne. Der stod vi og kiggede over mod de store blå bjerge. Og der fantaserede vi os til, hvordan vi ville løbe i de bjerge over på den anden side, hvor der var fred. Hvor der ikke var nogen tyskere, hvor der ikke var krig. Walter, han interesserede sig meget for television, for fjernsyn, for han studerede til ingeniør. Jeg vidste bare, at det var noget, man kunne se, nogle billeder, man kunne se hjemme. Jeg anede jo ikke, hvad det handlede om. Men han var velvidende om det, og han var meget velorienteret. Han vidste alt, hvad der foregik i Theresienstadt. Og jeg har ham mistænkt for, at han havde en lille radio. Det tror jeg nok, han havde. Så det var meget givende for mig. Det var en stor, kæmpe hjælp for mig at have Walter. Jirko, han lærte hele vores børnegrupper samle på barberbladsomslag. Vi var så gode venner, så jeg fik altid lidt flere end de andre, når han byttede. Jirko havde været i lejren helt fra starten med sin dengang far, mor og lillesøster, men hans far var på et tidspunkt allerede gået i transport. Han var der så alene med sin mor og lillesøster. Walter og jeg talte kun tysk sammen. Han var fra Wien, der taler de jo tysk. Han fortalte mig, at hans mor var halvjøde, så han var faktisk kun kvartjøde, for hans far var en højtstående politiker. Og han mente, at hans far havde sørget for, at han var kommet til Theresienstadt, fordi det var belemrende for ham at have en søn, der havde en mor så halvjøde. Det var jo langt ude, altså. En dag, der tog han mig med på sin færd op på lofter, over det ene loft til det næste loft. Og på de lofter, der samlede han sit forråd sammen af barberbladsomslag. Og hver gang han kom, så sagde han servus og blev mødt med en velvilje. Og kommer du nu igen? Og der blev hentet barberbladsomslag. Og jeg var meget, meget langt væk fra Rathausgasse, og jeg var langt væk fra min mor. Men jeg var ikke spor bange. Og det var den tryghed og den sikkerhed, han gav mig. Og han har måske været et år ældre end jeg. Jeg var så blevet 16, og han har så været 19,5. Han havde sådan en sød lille kløft i hagen, og han havde det smilehuller. Meget sympatisk og charmerende. Satte unge pigehjerter i brand. Men vi kyssede hinanden lidt, men vi kærestede ikke, for det tog man ikke. Det syntes vi begge to var for stort et ansvar. Men vi hyggede os og holdt i hånden, når han kom og hentede mig om aftenen, når han kunne, når jeg kom fra arbejde. Jeg beundrede ham og så op til ham. Og modsat, der gav han mig så meget selvtillid. Ja.
Juleaften fik jeg foræret en taske af ham, som jeg har endnu. Han har formodentlig købt det for brød eller noget andet, han kunne skaffe. Og pigerne var jo døde misundelige over, at jeg kom derop, for vi var jo næsten 100 piger, han kunne have valgt hvem som helst. Han havde så også været kissemisset lidt med en af pigerne, men hun blev så byttet ud for mig. Så det var jo smerende. En dag så havde Annie og jeg jo lige vogtet på hinanden, hvornår den anden stod op. Og aftalen var, at vi skulle hente Jirko, hans lille søster Hanka, som jeg jo betragtede som min lille søster, den her lille, bedårende, lyshårede pige. Så da vi havde fået luret på hinanden, Annie og jeg var færdige, så skyndte vi os ind og hentede Paul. Og så gik de i fuld firspring ud af døren, hen til venstre, ned ad fortovet, rundt om hjørnet og op til Jirko og Hankas stue. Og jeg kan huske, at jeg løb med en forventning, som jeg altid havde, når jeg skulle møde ham. Så løber vi op ad trappen og kigger ind i værelset, og der lå bare en væltet stol, og lille Hankas dukke lå på gulvet. Og så vidste vi, eller jeg kan tale for mig selv, jeg vidste godt, hvad der var sket. De var gået i transport natten før. Og jeg styrtede grædende tilbage til Rathavsgasse nummer 1, hvor jeg fløj ind i armene på fru Lustig og græd og fortalte, at det aller værste var sket, da Jirko var væk. Og hun prøvede at trøste mig, men det var ikke muligt. Og fra den dag, der legede jeg ikke med nogen. Jeg satte mig på min seng sammen med Dokumeta og fortalte hende alt, hvad jeg følte, og den sorg, jeg følte. Men jeg talte ikke med nogen, og jeg havde overhovedet ikke lyst til at være sammen med de andre børn.